Velkommen til Hørsholm Skøjtehal, en del af Hørsholm Idrætspark. Her kan du skøjte på vores 1800 kvadratmeter store isbane, der har plads til 2380 tilskuere. Og vi har både plads til klubber og private skøjteløbere. I hallen finder du både skøjteudlejning, en hockeybutik og en kiosk. Din billet gælder desuden til mange af Idrætsparkens andre muligheder og aktiviteter, så der er mulighed for en mangfoldig dag.